Jeg hedder Ida Auken, jeg er miljøminister i Danmark. I 2013 der skal alle danske kommuner have en plan for, hvordan de vil klimatilpasse kommunen. De skal have planer for, hvad de vil gøre ved vandet, hvordan de vil få det ud af kloakkerne og få borgerne til at være med. Og jeg tror, at alle de projekter, man kommer til at lave ude i kommunerne nu, de vil samle de aktører, der skal til for at finde nye løsninger. De vil få skabt alle de nye idéer, der skal til. Det er vigtigt at tale om, at det her handler om at håndtere de store oversvømmelser. Det handler om at få regnvand ud af kloakkerne og kloakvand ud af kældrene. Det handler om at bruge vandet intelligent. For eksempel at holde vandet på overfladen, bruge det i kanaler, bruge det til grønne områder, bruge det til at lave skaterbaner, der kan fungere som vandreservoir, når det regner voldsomt. Få noget ud af det, i stedet for kun at betragte det som et problem. Klimatilpasning har fået et meget stort fokus de senere par år. For eksempel har vi fra regeringens side sammen med kommunerne aftalt at sætte 2,5 milliarder kroner af næste år, der skal investeres i alle de her nye løsninger. Vi har lagt rammerne klar, vi har lagt bolden klar til kommunerne. Nu skal de bare sparke til dem og få lavet alle de løsninger derude sammen med virksomhederne og forsyningerne, som vi bagefter vil kunne vise resten af verden.